I dag der er jeg taget til København. Jeg sidder inde ved Nørreport station, og jeg sidder sammen med dig, Hjalmar. Yes, det er en fornøjelse. Velkommen til, eller det er måske mere dig, der skal sige velkommen til mig, fordi jeg sidder lige nu i din lejlighed. Ja, jeg har lige haft sådan total stress på at rende rundt og støvsuge, og sådan, fordi der var en lille smule beskidt. Men det er hyggeligt, jeg er her. Altså. Ja, og vi har fået video på i dag. Ja, der er 2 friske fyre med. Det er der. Og du er lige flyttet til København? Ja, altså lige her i januar rykkede jeg lige tilværelsen op med rode, ikke? Og flyttede herover. Og det er jeg mega glad for. Jeg tror bare, jeg har boet i Odense hele mit liv, så det var bare sådan lidt... Man har bare lige brug for noget change of scenery, ikke? Ja, og prøve noget nyt. Og jeg bor jo i Odense nu. Ja, så på en eller anden, lige byttet plads. Ja, på en eller anden måde så byttet plads. Ja. Og jeg vil sige, Odense er en skøn by. Der kender man hinanden lidt mere. Ja, men det er også, når jeg kommer hjem nu, så bliver man sådan helt hjertevarm, ikke? Eller sådan, jeg synes, det er så hyggeligt. Men jeg tror bare... Når du har boet der hele dit liv, som jeg havde, da sådan havde du kommer fra Sorø, ikke? Jo, det gør. Så kan man godt blive sådan lidt, så sætter man ikke pris på det på samme måde. Så kan man godt blive sådan lidt, og det er bare det samme og sådan noget, ikke? Ja. Så jeg er faktisk rigtig glad for nu, at når jeg kommer hjem til Odense, så er det bare sådan, der går rundt og sådan kigger og sådan, nej, hvor hyggeligt, mand, og sådan noget. Så jeg er faktisk begyndt at sætte mere pris på Odense, efter jeg flyttede derfra, altså sådan. Ja. Jeg ved, før vi begyndte podcasten, så spurgte du mig om, efter jeg flyttede til Odense. Frederik, har du været på Boogies? Ja. Har du været på Boogies? Er det et sted, du har tilbragt rigtig meget af mine unge år? Dine unge år? Ja, du er jo stadig ung, men det er der, du har gået i byen rigtig meget. Ja, det er det. Altså, det er ligesom der, jeg har gået på Katedralskolen i Odense, som ligger meget, meget, meget tæt på Boogies, ikke? Og det er ligesom stedet, alle går hen på katedralen, ikke? Og sådan, alle mine venner, altså vi begyndte at komme der, da vi var 16, ikke? Og prøvede at snyde det hele tiden og sådan noget. Og så en perfekt aften på Boogies, det er jo, at man starter på Tintin, som ligger ovenover, ikke? Hvor du lige går op, og så får du sættet, som det hedder, som en Odense Classic og en Fernet Branca. Ja, så er man klar. Ja, så er man klar. Så skal du lige have et par stykker af dem, ikke? Og så går man ned på Boogies, og så fester du til en lysmorgen. Og hvis det er sommer, så har de sådan en rigtig lille hyggelig gårdhave. Det har de nemlig. Ja, så det er bare... Ja. Og vi kan lige pointere, at det, der er virkelig, virkelig, virkelig godt ved Boogies, det er, at man hører ikke de der numre der, som har ligget top 1 hele tiden. Man hører mere de der... Altså, det er sådan lidt mere... De spiller Muse. Det gør de. Og sådan alt muligt andet. Sådan, så kommer der lige en Nas hiphop-nummer på. Og folk, de danser. Jamen, det er det. Og folk giver den virkelig gas, ikke? Og der er hyggeligt, og det er... Man kan også snakke sammen, hvis det er det, man vil. Altså, sådan, der er ikke noget værre end sådan at gå ind på en klub, hvor du bare ikke kan høre, hvad nogen siger. Så det er bare sådan... Det er meget, meget... Jeg arbejdede der faktisk i et halvt år efter gymnasiet. Ja. Som afrydder garderobepige, tror jeg, det hedder. Garderobepige, okay. Og det var hyggeligt, men det er eneste, altså grunden til, at man ligesom stoppede med det var, fordi man mistede så meget dag hele tiden. Ja. Du var bare sådan på arbejde fra 11 til 8 om morgenen, ikke? Og så sov du. Men det var fedt, og man fik sgu hår på brystet, og jeg går og tør brækker op hele tiden, og håndterer fulde mennesker og sådan. Har du prøvet det? Blevet vokset med opgaven? Ja, præcis. Og så du bare alle dine venner komme ind og vælte rundt, hvor man var sådan, ja, det er fedt. Ja. Hvis jeg er klokken 8, så er jeg klar. Men ja, det er et skønt sted. Det jeg kunne anbefale alle at tage derovre. Altså. Ja. Men nu bor du i København, og det er jo fordi, at man kan godt sige, her i 2017, i starten af 2017, der udgav du dit første nummer. Ja. Er blevet en musiker, solo-artist. Ja. Og det er jo også det, vi skal snakke om i løbet af den podcast her. Din rejse fra måske barnsben af, hvordan du kom til at komme i gang med alt det her musik her, egentlig det sted, hvor du er hvor det, den dag ligesom i dag. Er kommet til nu, ikke? Jo. Jamen altså, også grunden til at flytte til København, det var også fordi, at jeg var ligesom herovre hele tiden. Det her, vi indspiller min plade, og det her, mit pladeselskab ligger... Du signede ved Universal? Ved Universal Music, ja. Ja, der har jeg været meget heldig, ja. Men det var ligesom, om jeg var bare herovre hele tiden, og jeg brugte så sindssygt mange penge på tog, og skulle hele tiden sove på en eller anden luftmadras på et kollegieværelse. Og det var rigtig hyggeligt, men på et eller andet tidspunkt bliver man også træt af det. Ja, og det er jo altså hvis man laver musik, så jo, no offense til Odense, men det er jo ikke lige der, der er de største muligheder for at lave musik. Det er simpelthen København. Der er lidt flere herover i hvert fald, ikke? Eller der er mange talentfulde musikere og producer i Odense også, ikke? Men ligesom... Det var ligesom, dem jeg blev ved med at sådan skulle arbejde med, var herovre, ikke? Jo. Og sådan ligesom, altså det der, du møder flest mennesker, synes jeg, inden for branchen, ikke? Jo. Så jeg er virkelig glad for at være her. Det er ligesom, om der er bare sådan, ligesom om der er en musikalsk puls herover. Der sker bare så meget, og der er så mange, der bare arbejder hele tiden, ikke? Og der hvor vi er studie, for eksempel, det er sådan et stort studiekollektiv ude på Islands Brygge. Ja. Eller hvor dem, jeg laver pladen med her studie. Og der ser du også bare, altså folk kommer bare ind og ud hele tiden, ikke? Så møder du bare Fante, sådan hej med sådan, du ved, alle er bare i gang med at lave musik, ikke? Og så kan der jo hurtigt komme et samarbejde derop, måske præcis, en dag. Altså man møder sindssygt mange mennesker, ikke? Altså ham, jeg skal i studiet med i dag, det er en, der hedder Mikke Skel, hvis jeg kender ham, som også har sådan en masse numre ude, og som det går helt vildt godt for, ikke? Ja. Og ham mødte jeg bare tilfældigt til en fest, hvor vi var sådan, skal vi prøve at lave noget sammen? Ja, lad os gøre det, ikke? Så ligesom om, altså, det sparkler ligesom hele tiden noget ind i dig, at du sådan...
du hele tiden er i nærheden af folk, som også bare arbejder sindssygt hårdt for det, de gerne vil, ikke? Og så tror jeg, så arbejder man selv også hårdere og får sådan helt kreativ glød op at køre konstant. Så det er bare fedt. Jeg tror virkelig, det giver en energi i hvert fald. Ja, fordi du har jo virkelig arbejdet hårdt for at bare komme til det sted, hvor du er i dag, og det udvikler sig forhåbentligvis videre, så du bliver en af de virkelig store stjerner i Danmark. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi måske startede lidt helt tilbage, hvordan du egentlig fik musikken ind via modermælken. Vi kan lige så godt også slå det fast. Din far er Kim Larsen. Ja. Så er det ude af så er det ude. Og det kan vi også komme lidt ind nærmere på. Men jeg vil også gerne høre, hvordan bestod musikken selv for dig, da du var mindre? Hvordan kom du i gang med musikken? Var det på grund af din far, eller var det også på grund af dine søskende, som jo også laver musik? Jeg tror egentlig bare, det skete. Jeg tror faktisk bare, det skete, som det ville have gjort med mange andre. Jeg gik på en folkeskole, hvor der var rigtig meget musik også, og sådan nogle ting. Og der var sådan nogle, de fede pædagoger, som lavede musik, og som man synes var helt vildt seje og sådan noget, ikke? Dem, der måske røg lidt for meget i 70'erne og 80'erne. Ja, men det var i hvert fald det var dem, man synes var sjove-agtigt. Ja. Og så da jeg var lille, der fik jeg jeg var sådan noget 7-8 år, så fik jeg en kassettebåndoptager i julegave. Ja. Og en stak kassettebånd, og så fik jeg også en lille ukulele, som er sådan en mini-guitar med 4 strenge, ikke? Dit første instrument, så? Første instrument, ja, præcis. Og så var det egentlig bare, altså, det var, så tror jeg bare stille og roligt, at jeg begyndte at synes, det var rigtig sjovt med de der 3 akkorder, jeg kunne, og så begyndte at skrive alle mulige helt vildt dårlige sange, ikke? Og så indspillede jeg dem på de der bånd der. Og så tog jeg sådan, så er der både en A og en B-side, ikke? Og de tager lang tid. Altså, så det var bare sådan helt vildt mange halve sange. Men hvad lavede du sange om? Jamen, det var bare sådan noget, det var piger, eller sådan noget, selvom jeg anede ikke, hvad kærlighed var jo, men sådan, det var sådan noget, hun går og kigger den anden vej, det er ikke sådan noget helt vildt børneagtigt noget. Og så indspillede fanger. Ja, præcis sådan noget der. Og så hvad hedder det? Så tegnede jeg sådan små cover til det, ikke? Klædte det til og lagde ind i det der kassettebånd, og så gav jeg det ud i julegaver og sådan nogle ting. Så jeg tror meget tidligt, det ligesom fascinerede mig det der med at udgive plader og være sådan en rigtig musiker. Selvom jeg ikke rigtig vidste, hvad det var. Men jeg tror bare, der var et eller andet, der tiltalte mig med det, ikke? Og så kom der faktisk nogle år, hvor jeg bare, altså ligesom, da jeg så blev 10 eller sådan noget, så fattede jeg interesse for cykling. Og så var jeg bare sådan, det var bare det fedeste i hele verden. Og så skulle jeg vinde Tour de France, og så glemte jeg total musik i 4 år eller sådan noget. Altså gik du meget op i det? Altså sådan med, du også fik en racercykel? Det var med krop og sjæl. Det var med racercykel, og så, som jeg sparede op til i sindssygt lang tid, ikke? Ja. Og så hver dag efter skole, jeg tror også, det var jeg havde ikke nogen venner i folkeskolen overhovedet, fordi hver dag efter skole, cyklede jeg bare 50 kilometer, ikke? Altså det var virkelig, virkelig intens. Altså, det var ikke bare for sjov, fordi du godt kunne lide at cykle. Nej. Jeg har også en bror, som godt kunne lide at cykle, og også cyklede frem og tilbage til skole, så det var sådan bare 20 km om dagen, og så kunne han godt finde på, når han kom hjem og cyklede. Du ved, det var jo 100 km på en uge, så han måske godt cykle 150, men altså, det var bare sådan lidt mere på et sjovt plan. Jamen, jeg var virkelig sådan, altså, så seriøs som en 12-årig kan være, ikke? Men sådan, jeg var virkelig sådan helt. Der var på et tidspunkt, jeg begyndte at veje min morgenmad, hvor min mor kom ud og var sådan, ej okay, nu styrer du dig simpelthen, ikke? Men jeg havde bare sådan, og så cyklede vi fjernsynet hele tiden, og jeg var bare sådan, hvis jeg ikke vinder Tour de France, så er mit liv et fiasko, ikke? Det var sådan, det var virkelig sådan alt, jeg ville, ikke? Og stillede op til en masse juniorløb og sådan noget. Hvem så du op til af cykelrytter? Var det Lance Armstrong? Han var jo stor. Ja, han var stor lige på det tidspunkt. Men faktisk ham, jeg bedst kunne lide, det var ham, der altid tabte til Armstrong, som hed Jan Ulrik. Han blev altid nummer 2. Og jeg synes bare, han var så fed, fordi det er altid også sjovt at hæppe på en underdog, ikke? Jo. Og han var bare sådan en sjov historie, fordi han var sådan lidt. Altså hver eneste vinter, så kom der helt mange pressehistorier om, at han var lidt for tyk, og man har set ham køre cykel, hvor han bare havde fået en ordentlig vom og sådan noget, ikke? Og hver eneste sommer, så blev han stadig bare op og var mega skarpt, men blev altid nummer 2, ikke? Ja. Og det var bare, ham kunne jeg godt lide. Han var grineren. Og så er der en anden, som stadig, jeg holder med nu, for han er stadig i gang, som hedder Alejandro Valverde, som også er min store idol, ikke? Så dem så jeg meget, meget op til. Og så var det ligesom, for at gøre historien helt færdig, så da jeg var 14, så kørte jeg sammen med en bil, da jeg var ude at cykle. Og så, så flækkede jeg nogle rygvivler. Ja. Så jeg skulle sådan gå med sådan en plastikkorset i 2 måneder, og sådan ligge stille, ikke? Og det var, ikke, altså, det var ikke seriøst, det var bare sådan noget, det skulle lige gro sammen ordentligt, ikke? Ja. Og så måtte jeg ikke cykle i sådan 2-3 måneder, og så lå jeg bare på mit værelse, og så stod der jo altså, stadig den der guitar, jeg havde fået, da jeg var lille, og så begyndte det lige stille og roligt igen, bare at være sådan, at jeg sad på mit værelse, fordi det var sådan sommer, så jeg kunne ingenting, ikke? Og så sad jeg bare begyndt at skrive sange der, og så tror jeg, da jeg så endelig var færdig med den skade der, så kom jeg bare aldrig rigtig i gang med at cykle igen, fordi at musikken ligesom var blevet rigtig, rigtig sjov, ikke? Ja. Og der er jo også lige de der 14-15 år, hvor det bliver sjovt
gå ud og drikke nogle øl og sådan lidt i det små. Det gør det. Jamen, præcis, Begynder at snige sjovt. sig ind på bookies. Og Jamen, så var der simpelthen ikke, der var ikke tid til at cykle mere. Altså, sådan, der skete for mange andre fede ting. Ja. Og så ligesom, så begyndte jeg meget på musik der igen, og så kom jeg i gymnasiet på Odense Katedralskole, ikke? Ja, som ligger midt inde i Odense. Og de har en rigtig dejlig musiklinje, som jeg var heldig at blive optaget på. Og så lavede jeg så et band med en af mine bedste kammerater, der hedder Mads, som hedder Nordkap. Og så det var sådan ligesom i første G, og vi kendte faktisk ikke rigtig hinanden, og så mødte vi hinanden en dag sådan, og var sådan, du kan da også godt lide dansk musik, ikke? Og han var bare sådan, ja. Og så var jeg sådan, vi laver noget sammen. Og så lavede vi et band. Og vores ting, det blev ligesom bare sådan, det var os to, og så 2 guitarer, ikke? Og så tog vi bare ud og spillede alle steder, vi kunne komme, og lavede danske sange, ikke? Og jeg tror, vi nåede at spille sådan noget 150 koncerter sammen på 3 år. Og det var også noget, jeg begyndte at tjene penge på, faktisk. Ej, det var meget lidt. Okay. meget lidt. Det var mere en udgift, end det egentlig var. Det var mere en udgift. Jeg tror, vi havde en tur på et tidspunkt, som vi selv havde sat op, ikke? Hvor jeg tror, vi tabte noget 5.000 på den, eller sådan noget. Fuldstændig latterligt, fordi vi bare var sådan, de var sådan, spillestederne sådan, I får 2 øl og lidt mad, og vi var sådan, fedt, vi tager toget med det samme, ikke? Men var du så ham, altså sang i begge i Nordkap, eller var det kun dig? Okay. Ja, der var vi sådan, hele ideen med det var, at det ligesom var en duo, hvor vi var, altså vores store forbilleder var sådan noget Everly Brothers og sådan noget, ikke? Hvor det ligesom begge to, eller Simon og Garfunkel, eller det sang, ikke? Hvor vi begge to skulle være frontmænd og synge lige meget, ikke? Og så var det ligesom, hvis vi spillede en sang, jeg havde skrevet, så var det ligesom mig, der havde leaden, og så lagde han en masse ovenpå, ikke? Og hvis han havde skrevet den, så havde han sådan en leadstemme, og så lavede jeg anden stemme og sådan noget, ikke? Men det var sjovt, og det var virkelig sådan nogle år, der bare formede mig sindssygt meget, ikke? Og så mødte vi nogen, jeg ved ikke, om du kender Folkeklubben? Jo, det gør jeg. Som vi helt tilfældigt mødte i Odense. Jeg arbejdede i en pladeforretning i Odense, der hedder Moby Disk. Moby Disk. Ja, det er det fede sted. Det skal du besøge, hvis du har mulighed for det. Er det der stadig? Hvis det er CD'er også? Ja, både CD'er og vinyler og sådan noget, ikke? Ja. En virkelig, virkelig skøn forretning. Og så havde de lige udgivet deres første EP, og de var bare overhovedet ikke blevet store endnu. Men vi havde hørt dem, mig og Mads, på en eller anden mærkelig måde. Og så skulle de ned i Moby Disk og lave sådan en store-koncert. Og så mødte vi dem, og så kom vi op sådan helt fanboy-agtige og var sådan, hej, vi elsker jer, og vi laver også dansk musik-agtigt. Og så var de bare sådan helt, vi spiller på Dexter i Odense om en måned, I kan da komme og varme op. Og vi var sådan, skal I ikke lige høre det først? Agtigt, fordi vi var begge to sådan 17 og helt ret dårlige, tror jeg, ikke? Ja. Og de var sådan, nej, det er fedt, I kommer bare, agtigt. Og så blev det en helt vildt magisk aften, og det gjorde så, at vi fik lov at opvarme rigtig meget for dem, og blandt andet i Pumpehuset her i København, og flere store. Det må vel have været stort at komme til Pumpehuset, og bare komme til København for den sags skyld. Vi var jo fuldstændig lykkelige, ikke? Altså, vi har spillet for max 100 personer før, og lige pludselig stod der 800 og hørte det, ikke? Ja. Sådan, så det gjorde bare sindssygt meget, og jeg snakker stadig rigtig meget med Folkeklubben der i dag. De er virkelig sådan, de er sådan lidt mentoragtige for mig, ikke? Fordi de, og det er også, og de er altså ude og spille virkelig mange koncerter i løbet af året. Og de er så gode. Altså, alle skal også gøre sig selv den tjeneste at se dem, hvis man har muligheden for det i hvert fald. Ja. Men det gik så i opløsning, det her Nordkap her? Ja, det var efter gymnasiet. Det er jo sådan en rimelig crucial tid for alle unge, ikke? Hvor alle skal ligesom ud og finde ud af deres eget liv på en eller anden måde, ikke? Og vi holdt ligesom fast ved det et års tid efter gymnasiet, tror jeg. Og så endte det bare med, at jeg ville rigtig gerne satse hele butikken på det. Altså sådan, og Mads, min kammerat der var også mange andre ting, som han gerne ville, ikke? Og han ville måske gerne holde det på sådan et niveau, hvor vi sådan gjorde det, fordi vi synes det var fedt, ikke? Så vi endte altid med at komme lidt op og skændes, og være sådan, vi skal ikke det her? Nej, det har jeg ikke lyst til. Nå, okay, jamen, ikke? Og så tror jeg bare, ligesom vi blev enige om, bare sådan, okay, ved du hvad? Så lad os bare stadig være de bedste venner i verden, men lave musik hver for sig, og så se, om vi ikke laver noget sammen igen på et tidspunkt, hvis vi har lyst, ikke? Jo. Og det tror jeg bare, begge to, vi blev rigtig glade for. Altså, fordi nu... Så der ikke... Fordi der var altid en, der stod og var sådan lidt... det føler jeg ikke helt 100 det her, ikke? Eller sådan noget. Og så tror jeg bare ikke, det var det værd længere. Men det var... Altså, jeg ser det stadig som nogle af de bedste tider i mit liv. Og det har vel også været med til at forme dig til den musiker, du sidder og er nu i dag. Helt sindssygt. Og givet dig nogle kilometer i benene. Jamen, det er nemlig det. Fordi når du kommer ud og spiller nu, så har jeg stået der. Jeg har stået på de ærgerlige steder, hvor de råber, spil noget med Knacks og sådan noget, ikke? Hvor der står 2 mennesker og faktisk bare er decideret ligeglade med, at du er der, ikke? Og det er sådan noget, der er så ærgerligt at stå i, men det skal man bare sige igennem. Jamen det der med det former dig sindssygt meget, fordi så ved du ligesom, hvad du laver den dag, der står rigtig mange mennesker, ikke? Ja. Og så bliver man måske også mere, føler virkelig, at man har opnået noget, og også er anerkendt, når man, der kommer nogen, for virkelig at høre en. Men jeg tror virkelig, at det gør mere, end hvis du kommer ud til din første koncert, og der bare er fuldt hus, ikke? Og det er jo mega sejt, hvis sådan noget sker, og sådan,
Jeg føler i hvert fald virkelig, at jeg har lært noget af de 3 år, vi brugte på at spille for ingen mennesker. Sådan, når jeg står på Langelandsfestival nu, for eksempel, ikke? Ja. Så har du ligesom, du har en helt stor bagage med til at stå der, tror jeg. Så det skatter jeg meget, meget højt. Det er så sent som for nogle dage siden, så jeg så gamle videoklip af det og sådan noget. Fordi man bliver sådan helt, det er bare 17-agtigt, ikke? Ja. Sådan, helt sentimentalt-agtigt. Og også tænker, det er også sjovt at tænke tilbage på det der med, at prøv at tænke, hvor jeg er nu, og det havde jeg slet ikke tænkt, da jeg var 17 år. Ja. Altså, det er virkelig vildt at tænke den kontrast der. Men det er også, altså, det vil også være kedeligt, hvis du allerede vidste nu, hvor du vil være, fordi så vil der ikke være noget mål. Nej, det er nok. Det er det. Altså, man er jo hele tiden sådan på en eller anden jagt efter stjernerne-agtigt, ikke? Eller sådan, og det ville også være ærgerligt, hvis du ligesom havde sådan en, jamen, du kommer her til ikke længere, for så ville man bare være sådan, så er det sgu også lige meget, ikke? Sådan, så må man hellere lade være med at vide det. Jamen, det er at man ikke kommer længere det. til for at blive med med at, for at blive med at prøve, ikke? Præcis. Men hvad så, du var færdig med Nordkap, du havde sabbatår. Hvad gik dit sabbatår ud på? Fik du spillet noget musik der? Ja, det gør jeg. Ja, rigtig meget. Altså, fordi vi fortsatte jo også et år efter gymnasiet, ikke? I Nordkap der, og spillede rigtig meget der også. Og så arbejdede jeg på Boogies, som sagt, samtidig med, at jeg havde et tjenerjob inde i byen. Og så skrev jeg bare en masse musik derhjemme. Og så ligesom, da Nordkap gik i opløsning, der brugte jeg lige noget tid. Faktisk i mellemtiden, så havde jeg sådan en detour, hvor jeg faktisk begyndte at læse dansk her i København. Okay, altså på dansk på universitetet? Ja, på KUA der, ja. Hvorfor det? Hvorfor den idé? Jamen det var fordi, da jeg havde haft et sabbatår, så der var der rigtig mange af mine venner, som ligesom begyndte at være sådan, vi læser alle sammen nu, ikke? Og så tror jeg fik sådan lidt indre stress, og var sådan, okay, du bliver nødt til også at gøre et eller andet med dit liv, ikke? Og så havde jeg tænkt sådan, om dans, det var jeg sgu god til i gymnasiet, og det kan jeg godt lide, og sådan noget, ikke? Og måske hjælpe dig med at skrive bedre tekster. Det ved jeg ikke, hvis man har læst noget fra Øenslager. Præcis, ikke? Som Øenslager, han er en af mine favoritter. Nej, var det godt. Så jeg havde sådan lidt en idé om, at jeg skulle ud og læse lyrik og digte og poesi i 3 år, mens jeg tog min bachelor, ikke? Okay. Og så startede jeg så på dans der, og så kunne jeg lige så godt se, jeg tror, jeg havde 2 introdage eller sådan noget. Og så kunne jeg lige så godt se, at det var virkelig bare overhovedet ikke det, jeg kom til at lave de næste 3 år. Nej. Og så mig og en kammerat havde fået lånt en lejlighed herovre, men som ikke rigtig var vores. Det var sådan en, I kan lige være her lidt, ikke? Ja. Og så tror jeg bare, jeg var sådan, okay, det skal jeg simpelthen ikke det her. Så jeg stoppede efter 1,5 dag eller så. Så du var faktisk kun med til det sjove der, hvor man begynder... Ja, sådan noget navneleje og alt det der, sidde i rundkreds noget, ikke? Og så havde jeg bare ligesom de der introtimer, hvor det var sådan, det her kommer I til at lave, og det kunne jeg bare slet ikke overskue. Nej. Så du valgte det faktisk kun på baggrund af det pres, som mange unge måske oplever, det der med, at det rigtige, det er at tage en uddannelse og begynde på universitetet, og så læse det, og bare følge med strømmen. Jamen det er det med det, og bare sådan ligesom gøre et eller andet med sit liv, ikke? Og på det tidspunkt, der vidste jeg allerede godt, jamen jeg vil bare rigtig, rigtig gerne spille musik. Men jeg tror måske, jeg havde sådan en, men det skulle også godt at have noget andet, og altså det er måske også for farligt bare at satse på det, og sådan noget, ikke? Jo. Så jeg bukkede lidt under for det, tror jeg. Og så tror jeg bare meget hurtigt, at jeg tog en beslutning om alligevel sådan, det skal jeg bare ikke det her. Og så flyttede jeg hjem til Odense igen, og arbejdede som tjener igen, ikke? Og så var det så der, at Nordkap ligesom gik i opløsning, og så var jeg sådan, okay, så havde jeg skrevet en masse sange alene, som jeg ikke havde gjort noget ved rigtigt. Og så lagde jeg simpelthen, sad jeg derhjemme, og så lagde jeg min telefon på bordet, og indspillede 10 demoer af dem, ikke? Og sendte jeg dem simpelthen bare ud til alle pladeselskaber. Og så altså bare en mobilversion? Ja, bare sådan en helt, der var ikke gjort noget ved det, udover at jeg havde trykket optag på det, men der er sådan det der memo-program, og så havde jeg bare lagt 10 af dem ind, og så sendte jeg det ud, og så var der rigtig mange, der ikke vendte tilbage. Og så gjorde Universal heldigvis, og så fik jeg en pladekontrakt, ikke? Og hvor længe var det siden? Det er år, eller hvad? Nej, det er lidt over et år. Det var sådan noget marts 2016, tror jeg, ikke? 2016. Og så stille og roligt, fordi at jeg havde afleveret nogle ting, der var så rå, som de var, ikke? Så var alle bare sådan lidt, det er nogle gode sange og sådan noget, men altså, der er bare så mange ting, vi kunne gøre ved dem. Vi ved ikke rigtig, hvad det skal være, ikke? Og jeg vidste heller ikke rigtigt, sådan, for jeg havde altid bare været vant til, at det var mig og min guitar, ikke? Så brugte vi nogle måneder på lige at finde ud af, sådan, hvad vi synes var fedt, at det lød som. Og jeg var i studiet med nogle forskellige nogen, og sådan. Og så endte det med, at jeg fandt sammen med dem, som jeg laver musik med i dag, hvor det ligesom bare var... Altså, jeg havde det fedt med det, og det var sjovt at lave, og de synes, det var fedt, og pladeselskabet synes, det var fedt, ikke? Jo. Og så fra det var sådan noget sidste sommer, vi ligesom fandt frem til sådan, okay, det her, det er nice, ikke? Så det var noget, I arbejdede på i løbet af sommeren og i efteråret og starten vi stadig lige være, altså så begyndte vi sådan intensivt at arbejde på det, min plade i efteråret, ikke? Og så har vi arbejdet hele efteråret og hele foråret her op til sommeren, og så vil jeg lige være at gøre pladen færdig nu, ikke? Så det har været sådan et lille år, hvor det bare har været sådan intensivt i studiet, hvor jeg har fået lov at sådan
udvikle alle sangene, ikke? Ja. Og ligesom min lyd som artist. Og det har bare, altså, det har virkelig været fedt også at få lov at bruge så lang tid på det, ikke? Fordi det ligesom, altså det vi laver lige nu, det er en hel verden til forskel for det, hvis man hører noget af det, vi lavede sidste år, for eksempel, for et år siden. Så jeg tror bare, det har været godt på alle fronter, ligesom at sådan tage os vores tid. Men den lyd, du har nu, hvordan, altså, føler du den føler du dig tilpas i, at det er den lyd, du gerne vil have, eller føler du hele tiden, den er under udvikling? Altså, selvfølgelig, jeg tror... Det første nummer, du udgivet, det er jo Hjem til hinanden. Det var Hjem til hinanden, ja, præcis. Og så er der lige kommet den nye, der hedder Hvis du går, i sidste måned, ikke? Men altså, jeg tror selvfølgelig, at man altid under udvikling, ikke? Og jeg tror, altså, bare fra da vi lavede Hjem til hinanden til Hvis du går, var der også en udvikling derfra, ikke? Og forhåbentlig, når vi går i gang med plade nummer 2, så er der også kommet en udvikling der. Men jeg er meget, meget glad for, hvordan det er lige nu. Og sådan, jeg føler virkelig, at det... Som jeg har det lige nu, så er jeg havnet på den helt rette hylde for mig. Ikke? Ja. Og jeg føler virkelig, at den lyd, vi ligesom er kommet frem til, uden at skulle sidde og klappe sig selv på skuldrene. Ja. Men jeg føler i hvert fald, at hvis jeg hørte det, ville jeg synes, det var spændende at høre. Ikke? Og så tror jeg ikke, så kan du ikke gøre så meget. Så er resten ikke op til dig selv. Men så længe man selv er helt vildt glad for det, så er det i hvert fald kommet et godt stykke af vejen. Ikke? Ja. Og jeg kan lige sige, at det her det er også en podcast, hvor vi egentlig skal høre dig spille nogle numre. Yes. Og jeg tænkte, ville det ikke være en god anledning nu at høre et nummer? Jamen, det synes jeg da. Så, vil du selv vælge, skal det være dit allerførste nummer? Ikke dem, du skrev på kassettebånd og sætte ud til julen, selvom det kunne også være interessant. Men jeg tænkte egentlig at spille en sang først her, der hedder Marie, som var min anden single, som kom ud i marts. Som er sådan en fortælling om, altså for eksempel igen, når man er så ung som jeg er, ikke, så er der mange, der sådan, i den der proces med at finde ud af det hele, så er der også sådan mange, der skal ud og rejse og sådan nogle ting, ikke? Jo. Og hvor at det kan også, altså sådan, hvis du har en kæreste, der lige pludselig er sådan, jeg tager sgu lige et år til Asien, så er man sådan, nå, okay, altså der er også ens venner og sådan noget, ikke? Man skal hele tiden lige sådan, altså alle ens forhold bliver sat på prøve de her år, fordi ligesom, der er mange af dem, der skal foregå over afstand, ikke? Og det gør det især efter gymnasiet. Det er der, det, altså det er virkelig... Ud, og alle de gode venner, man har haft, og du ved, man er virkelig begyndt at drikke i gymnasiet, og alt det, der har haft så mange gode oplevelser, har så mange gode stunder, og så lige når man får studenterhuen på, har den fedeste vogntur, så siger det måned, hvor alle drikker sig fulde sammen. Og så siger det fra den ene dag til den anden, så bliver alle skilt, og så er der nogen, man ikke snakker mere, man måske får se efter et år, hvor der er nogen, der vælger at holde et eller andet reunion, eller vælger at samle nogen. Præcis. Altså nu er jeg heldig, at mange af mine gymnasievenner har jeg faktisk virkelig, virkelig stadig et tæt forhold med i dag. Ikke? Men det er mærkeligt det der, fordi alle bliver lige pludselig spredt for alle venner, og du er vant til at gå i den der lille boble af sådan dine 30 bedste venner på gymnasiet, som du ser hver dag. Ikke? Så det er det, den sang handler om i hvert fald. Og så det var faktisk den Universal valgte at signe mig på. Fordi det var en del af de oprindelige 10 sange, jeg sendte, ikke? Hvor de var sådan, okay, lad os give det et skud. Ja. Så det er Marie. Jamen, skal vi ikke give det et skud nu? Det synes jeg. Fedt. Jeg er klar i hvert fald. Super. Marie var som skabt for mig, men så snart hun viste sig, kunne jeg mærke modet svinde. Og med ord, der kun blev færre, skulle jeg prøve at erklære, hvad jeg følte for hende. Men alt jeg ville sige, det sagde Marie, før jeg kunne ytre mig. Hånd i hånd gik vi hjem af, fra det øjeblik af var vi aldrig hver for sig. En dag smilte hun og sagde, at om 42 dage tog hun et års tid til Mexico. Der var et liv for hende der, men selvom jeg skulle blive her, kunne det stadig være os to. Og hvad kunne jeg sige, da jeg så Marie, fuld af mod på eventyr? Jeg måtte da kunne lære at kunne bære, vi skulle være hver for sig. Hvem sagde det skulle være nemt at bo på hver sit kontinent? Jeg tænker kun på hendes verden. Vi ligger som vi selv har ret, men mit indre
mindre det er spredt for hver en vind i hele verden, så er der må mere at sige, når mig og Marie endelig ses igen. Eller ender det hele, og skal vi så dele gyldne minder hver for sig? Jeg trækker vejret hver for sig. Marie, kom nu hjem til mig. Det var Marie. Det var det, ja. Det Smukt var, nummer, tak skal du have. og handler om, som du sagde før, det der med, at man lige pludselig bliver skilt fra sin nærmeste, fordi der sker noget andet Præcis. i ens... Alle er simpelthen ude at flyve, ikke? I de her år. Og så skal man lige finde ud af, hvordan man gør det på en eller anden måde, ikke? Men at det er en af de numre, som Universal simpelthen signede dig på, og simpelthen blev helt forelsket i. Ja, altså de var i hvert fald en af dem, hvor der ringede de og var sådan, okay, den kan vi sgu godt lide, ikke? Ja. Så det sjove ved den sang, det er faktisk, at den allerførste, jeg var i studiet med, det var Shaka Loveless. Ja. Hvor det ligesom var den her sang, vi skulle prøve at lave, ikke? Altså, hjalp han der med at skrive videre på den, eller var han ham, der Nej, hjalp han var med, sådan, han sagde, at han godt kunne tænke sig at prøve at producere nogen. Han har også Universal som pladselskab. Ja. Og så har de været sådan, så prøv ham at hjælpe mig, han har lavet den her Marie-sang, så ser vi, kan lave noget fedt sammen, ikke? Og så tog vi simpelthen så hans band, så mødte de op, og så spillede vi den bare, og så indspillede vi sådan en helt vild rock indie-version af den, hvor vi havde det så sjovt med at lave det. Men det var ikke den vej, den skulle, eller hvordan? Nej, den landede ikke lige helt, hvor den skulle være, ikke? For jeg tror også, altså den sang var fed. Jeg tror mere, at vi sidder tilbage med sådan en følelse med sådan, altså det bliver måske en lidt mærkelig plade, fordi der er mange sange, der ikke kunne bære at være rocket, ikke? Ja. Og det skulle ellers som have en rød tråd. Men jeg har det stadigvæk liggende. Det kan være, den kommer som sådan en B-side eller sådan noget bonusnummer en dag, ikke? Det kunne være fedt. Det kunne være fedt at lave sådan en plade, der måske var sådan lidt... det her, det er også en anden side af mig, som noget, jeg faktisk også godt kan lide. Ja, men måske ikke rammer... Ikke af den helt officielle udgivelse, ikke? Ikke rammer alle. Men ligesom er sådan en bonus-track-version, ikke? Du ser dig også selv som en popartist, ikke? Jo, i den grad. Jeg tror, at... jeg tror... Jeg er meget fascineret af sådan den gamle singer-songwriter-tradition, ikke? Med sådan noget, for eksempel Beatles og Ryan Adams og Bob Dylan og de her fyre, ikke? Og så synes jeg ligesom... Det er nogen, du ser op til? Det også. Er sådan mine store idoler, alle sammen, ikke? Og Donovan også fra England. Og jeg tror bare, at det for eksempel, det jeg synes var så genialt ved Beatles, det var bare, at de lavede mega pop, ikke? Virkelig, virkelig popmusik, men det var bare sådan 3 minutter, 4 omkvæd, mega catchy, ikke? Men så samtidig, så blev der også sagt noget. Der var et eller andet, du sådan, for eksempel, altså der var noget, du kunne tage med og bruge til et eller andet, ikke? Og det tror jeg bare, at altså, hvis man kan opnå det, så synes jeg virkelig, det er som at komme op og kysse himlen, ikke? Eller det synes jeg bare, at altså, det er den mest geniale blanding af sådan pop og noget til den tænkende hjerne, ikke? Og sådan det, og ja, altså uden det bliver sådan noget helt vildt tungt, navlepillende noget, ikke? Men det er ligesom det, jeg hele tiden prøver på, og altså, jeg tror aldrig, jeg kommer til at nå den perfekte blanding, de havde, men det er ligesom der, jeg hele tiden stiler hen imod, at jeg gerne vil, ikke? Så lave popmusik, men som også har noget på hjertet, ikke? Hvad med danske kunstnere? Er der nogen, du ser meget op til det, og også selv spejler dig lidt i? Din far er jo Kim Larsen også. Ja. Ser du op til din far, eller prøver du også ikke at lave noget af det samme som ham? Eller hvordan? Jeg tror bare ikke, jeg tænker over det. Jeg tror bare, jeg laver lige præcis, hvad jeg har lyst til at lave. Det tror jeg er lidt det eneste, du kan gøre. Eller sådan, uden at... Jeg tror ikke, man skal prøve at... Altså, man skal ikke... Altså, det er også, sådan har jeg også med Beatles. Du skal jo ikke bare prøve at lave en Beatles. Man skal finde sin egen vej, men finde inspiration. Du har lyst til at gøre, ikke? Ja. Men der er mange setup. Jeg synes, der sker virkelig mange fede ting på musikscenen lige nu i Danmark. Og jeg ser meget op til for eksempel Folkeklubben, ikke? Men der er også, altså, der er bare så mange fede artister. Altså, det, jeg synes, det er næsten helt... det er for meget at sidde og nævne med alt sammen. Men jeg synes, der er en kæmpe stor scene lige nu af folk, der bare altså, virkelig gør det godt. Og som laver nogle sange, hvor man er sådan, puha, den ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal gøre top. og sådan, du ved. Så jeg synes virkelig, men gør det der nervøs og sådan lidt, hvordan kommer jeg så til at blive lidt... Altså, kommer længere frem i musikbranchen? Kommer mere frem, når der er så mange gode, eller... Jamen, jeg tror eller hvordan tænker du? Man bliver mere sulten af det, faktisk, tror jeg måske. Altså, jeg tror, det er sådan en healthy competition-ting, ikke? Hvis du hører et eller andet nummer, du bare synes er genialt, så er du sådan, okay, nu sætter jeg mig lige ned og prøver at skrive noget, der kan komme i nærheden af det der, ikke? Ja. Så jeg tror hele tiden, det er sådan en, det holder dig sulten, og holder dig sådan i gang, fordi du vil gerne matche det, du hører, på en eller anden måde, ikke? Altså sådan
i kvalitet, eller hvad man siger, ikke? Selvom det måske er en helt anden genre, men hvor man bare sådan, der ramte den lige, hvor den skulle rammes, ikke? Så jeg tror egentlig bare, det gør dig mere sulten på en eller anden måde, ikke? Ja. Som er ret fedt. Men jeg synes virkelig, der sker mange fede ting, og jeg har da gjort i mange år, ikke? Men jeg synes virkelig, der er sådan en stor opblomstring de sidste par år her. Det tror du det er fedt at få lov at være en del af, i hvert fald. Ja, det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Ja. Hvornår føler du dig allermest tilpas, når du laver musik? At det, når du sidder herhjemme alene en dag, har lavet en kop kaffe, rullet en smøg, sidder med din guitar, er det der, du virkelig selv føler, altså, at du blomstrer, og virkelig det er der, du får idéerne? Er det ikke, når du sidder med din guitar? Fordi, nu har jeg set mange videoer af dig på nettet og sådan, og du sidder altså altid med guitar. Nogle gange har jeg også set, at der er også andre, der sidder og spiller noget, men du sidder altid med din guitar, som om, at det er simpelthen dit våben. Du har din stemme, og så har du dit... Jamen, jeg tror egentlig, altså det handler sgu egentlig meget om, hvordan man lige fanger den, ikke? Altså også for eksempel musik, altså sangidéer, de kommer altid på det tidspunkt, det er mest ubelejligt, faktisk. Det er aldrig, i hvert fald meget, meget sjældent, at du har den der, du vågner en onsdag, og du skal ingenting. Og så laver du en kop kaffe, hygger dig, og så er det sådan, nu sætter jeg mig ned, og så skriver jeg bare lige hittet, ikke? Og så sidder du i 3 timer, og der kommer ingenting, der er værd at skrive noget som helst om, ikke? Og så er det altid, hvis du skal være et eller andet sted kl. 7 næste morgen, og du er på vej i seng, så kommer det. Eller når du er allerede 5 minutter for sent på den til et eller andet møde, eller sådan noget, ikke? Så er det der, den rammer, ikke? Men jeg har det sådan, altså jeg tror egentlig, det handler meget om lige, hvad for en humør man er i, og hvilken dag det er, sådan noget, for jeg elsker at sidde herhjemme, og sådan virkelig bare, altså virkelig sådan øse mit hjerte ud, eller hvad man siger, ikke? Det elsker jeg, men det er også, altså der er noget helt vildt fedt over også bare at komme op i studiet, for eksempel, ikke? Med de drenge, jeg laver den med, og så kl. 10 om morgenen, og lave lidt kaffe, og være sådan, jamen lad os se, hvad der sker. Det er det fedeste i verden, ikke? Og så sidder I bare og jammer lidt og snakker, og så er der en, der kommer op med en idé. Jamen præcis, og så er der en, der sætter sig ved klaver og sådan, jeg havde den her idé til et eller andet, og så spiller den et eller andet, hvor man er sådan, det er fedt, ikke? Og så begynder man selv at sidde og spille med, og sådan ligesom pingpong idéer, og en begynder måske at lave lidt loop, trommer noget, ikke? Og så stille og roligt bygger du bare et nummer. Og så er der nogle dage, hvor det bare, altså, hvor du ikke har noget at byde på, ikke? Og så er man sådan, vi fortsætter bare i morgen, nu holder vi tidligt fri i dag, så, ikke? Ja. Og så er der som regel et eller andet, der er værd at komme efter næste dag. Så det er egentlig, altså, jeg tror, så længe jeg bare har fået lov at lave musik, så tror jeg egentlig bare, jeg er sygt godt tilpas, altså sådan, uanset hvornår det er, og hvordan det er. Ja. Selvom jeg tænker også musikerlivet, man tænker altid, det er en dans på roser med, så laver de så lige ind og lave et album, og så ud og spille og have det fedt. Men det er vel også meget, fordi lige nu, der sidder du og producerer et album, sammen med... Det er, de hedder Pitchifters, som har lavet, det er sådan en duo, som har lavet meget med Dina, blandt andre ting. Og så en fyr, der hedder Lasse Lyngbo, som har produceret Winnie Who og alle mulige rigtige seje ting også. Og det er ligesom blevet mit lille hold, og så... Lige nu for eksempel, i dag, der har jeg en session med ham, der hedder Mikke Skel, som vi er i gang med at lave en sang også. Hvad var det spørgsmål, det var? Nu tager vi, jeg tror. Det var, at du er i gang med at lave albumet her. Nå ja, men det er ligesom, altså, der er travlt, ikke? Men det er jo på en helt vildt god måde. Man skal bare lige holde. Men er det sådan, når sådan et album også bliver lavet, fordi det har jeg altid tænkt, kommer du med alle idéerne, eller det er der, hvor jeg også sidder i studiet og sidder og veksler idéer frem og tilbage? Ja, altså det er jo tit sådan, at det hele stammer jo fra et eller andet, du har oplevet, eller en tanke, du har haft, eller sådan noget, ikke? Og så tror jeg, der er tit, så er der måske et eller andet, jeg synes, jeg går igennem, eller et eller andet, jeg er ked af, eller helt vildt glad for. Så sidder man herhjemme, og så går du op og er sådan, jeg kunne godt tænke mig at skrive en sang om det her, ikke? Ja. Men det kan også sagtens være, at jeg kommer op og er sådan, jamen alt går lidt godt lige nu, så jeg har ikke så meget. Og så kan det være, der en af de andre, der var sådan, jeg oplevede faktisk det her i sidste uge. Og så man skriver faktisk, de bedste sange, det er faktisk, når man har nedturen, eller hvad? Det er der kommer mange idéer, eller det er der, man også... Jamen, det synes, i hvert fald for mig, synes jeg, ikke? Det er altid der, hvor tingene ikke lige går efter dit eget hoved. Ja. Altså, hvor man føler sig sårbar på en eller anden måde, ikke? Det er i hvert fald det, jeg skriver bedst sange. Jeg har svært ved at skrive sange, hvis det hele bare går lidt for godt. Altså, hvis alt bare er sådan dans på rose, så er man sådan, jeg bliver nødt til at fuck et eller andet i mit liv op, for ellers kommer der ikke flere sange. Okay? Sådan noget. Men så er det også derfor, det er fedt at skrive med nogle andre, som ligesom også har et liv ved siden af, ikke? Hvor der kan være alle mulige ting. Og så kan det tit være sådan en lille bitte hændelse, du har haft en eftermiddag, hvor man er sådan, så digter du ligesom en historie ud fra det på en eller anden måde. Også, ikke? Så det er fedt, ja. Det kan jeg godt forstå. Jeg tænker også, altså, det er også fedt at sidde hjemme og være begravet i sit eget, men så også komme ud, sådan, så der er nogle andre, der kan skyde idéer ind, og hvordan det egentlig kan blive. Jamen, det kan meget hurtigt blive sådan lidt navlepillende på en eller anden måde. Og det er jo også,
Selvfølgelig skal det også være det, for at det bliver personligt på en eller anden måde, ikke? Men jeg tror bare, at det er rigtig fedt at komme ud af sit eget hoved i sådan en proces også. Ja. Altså sådan, så du ikke laver et helt album, hvor du bare sådan helt, mig og mine følelser, ikke? Men ligesom kommer ud og sådan, altså mærker, hvad der sker for et andet menneske måske også, og prøver at skrive om det. Det kan også være, altså det kan også sagtens komme sanger ud, hvis en af mine venner går igennem et brud, eller... Fordi man måske godt kan genkende til noget af det, og præcis, så helt og du ved, sådan, det har jeg selv prøvet før også, det der, ikke? Ja. Eller det kunne jeg godt prøve, hvis det var. Altså jeg kunne sagtens stå i den situation, du er i, ikke? Ja. Så det er tit sådan nogle, altså det kan være så mange ting, der ligesom sætter ideen i gang på en eller anden måde, ikke? Ja. Og så er der også tit, hvis vi sidder i studiet, så hvis man ligesom... Fordi det er også, på den anden side, så er det så også svært, hvis du sidder sammen med 4 drenge, ikke? Og du er ligesom i gang med sådan en sang, du godt kan mærke, skal være sådan lidt inderlig, ikke? Så kan det også være sådan, hvor du sådan har svært ved at sidde og øse dine følelser ud ved højlys dag sammen med 3 andre fyre, ikke? Så er det også tit, man ligesom har en idé, og så er man sådan, okay, jeg går hjem og skriver teksten i aften, ikke? Og så sidder du så herhjemme, men så har du ligesom den der, så har du lavet en demo af det i studiet, ikke? Og så sidder man bare herhjemme og sådan... Altså virkelig og øge sig ud af det hele, ikke? Ja. Så det er tit sådan, det er lige hvor det hele egentlig bærer en hen, tror jeg. Altså sådan, hvad for en sang du er i gang med at lave, og hvad den skal handle om, og ligesom, hvilket humør du lige er i den dag, på en eller anden måde, ikke? Det er sådan, det er aldrig den samme proces, og det er også det, der gør det så helt vildt spændende at lave sådan et album her, ikke? Fordi det er bare, der er aldrig en dag, der minder om hinanden, ikke? Og det er altid på en eller anden ny måde, du laver et eller andet, ikke? Ja. Så det er virkelig fedt. Når du er i gang med at lave et nummer, eller har lavet en del af det, søger du så rådgivning, eller søger du, går du hen til nogle bestemte personer, som du tænker, jeg vil gerne have deres indsigt i det, fordi din familie er jo meget musikalsk, så kunne det godt være, at du ligesom gav åbnet op og sagde, virkelig prøv at lytte på det her, har I noget, jeg måske kan gøre anderledes, eller I lige hjælpe mig, fordi jeg sidder fast lige ved det her nu, jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg skal komme videre. Nej, det gør jeg ikke. Altså det eneste, jeg spiller den for mine venner, fordi de er ligesom det præcis samme sted i livet, som jeg er, de fleste af dem, ikke? Så deres mening skatter jeg sådan meget, meget højt, fordi at, så kan det være, at de kommer herover til nogle øl en aften, ikke? Og man er sådan, hvis I hørte det her i radioen, vil I så synes, det var dope. Fordi at mange af dem har jeg også gået på musikalsk linje med. Og så de har en indsigt i... Jamen det er det, de er meget musikalske, mange af dem, ikke? Og så bliver man sindssygt fornærmet, hvis de ikke kan lide det. Så er man sådan, ja fanden, ud med jer. Men hvis de kan lide det, så er det de bedste venner. Ja, det var... så er det for fedt, ikke? Og så hvis du vågner dagen efter, og ligesom er sådan, jeg kan faktisk godt se, hvad de mente, ikke? Så var der måske noget om sagen, ikke? Men det er faktisk det eneste. Jeg tror, ellers så kan man godt blive meget forvirret, hvis du hele tiden skal gøre alle mennesker omkring dig glade for det, du laver. Så tror jeg, at så kommer der simpelthen bare for mange kokke til at fordæve maden. Så jeg tror bare, at det vigtigste er, at du er tilfreds. Ja, og dem, jeg laver det med, er tilfreds, ikke? Og så resten, du kan aldrig lave noget, som alle bare synes er det bedste i verden. Jeg tror, man bliver simpelthen bare nødt til selv at være glad for det, og så håbe, at folk kan lide det, ikke? Jo. Så ja, jeg faktisk hele albumet her har jeg sådan, altså... virkelig spillet for få mennesker, for bare ligesom selv at forme det op i ens hoved, ikke? Jo. Så det bliver præcis, som jeg gerne vil have det. Vil vi ikke høre et til nummer? Jo, hvis du er klar til det, og jeg vil faktisk lade dig bestemme, hvad det skal være for et. Jamen, så tænker jeg at spille den nye single, som lige kom her for en måned siden, som hedder Hvis du går. Skal vi... Ja, lad os spille den først, så kan vi høre om det. Ja, det er helt sikkert. Ja. Der kommer den. Jeg er klar. Ligger du søvnløs ligesom mig? Stiger du også ud i mørket? Venner, drejer du dig også hvert minut? Bliver du holdt vågen af dit hjerte? Du sagde, at intet varer evigt, alting har sin tid. Det er ikke det, du mener, er det? Så hvis du ligger og tænker, at jeg gider det længere, så husk, at alting går op og ned. Lykken den vender, og jeg tror, du glemmer, at hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Og der er ingen varme i fra gaden, jeg studerer. Jeg ligger søvnløs bare ved tanken om, at det er forbi, men det er intet, du ikke kunne kurere. Ja,
Ja, jeg ved, du synes, jeg ikke er værd at samle på. Men det er ikke der, det ender, er det? Så hvis du ligger og tænker, jeg gider det længere, så husk, at alting går op og ned. Lykken den vender, og jeg tror, du glemmer, at hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Og skulle jeg rejse mig fra sengen, for så længe jeg ligger her, er jeg tvunget til at ligge og spekulere. Men hvis jeg ringer nu, så vil du nok ikke engang reagere. Men jeg ved, du er lige så vågen, lige så søvnløs som jeg er. Så hør nu, hvad jeg siger. Jeg ved, du ligger og tænker, jeg gider det længere. Men husk, at alting går op og ned. Lykken den vender, og jeg tror, du glemmer, at hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, hvis du går, ja, hvis du går, så går jeg med. Hvis du går, hvis du går, ja, hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Ja, hvis du går, så går jeg med. Det var Hvis du går? Ja, det var det. Hvordan opstod den? Jamen, Er det nogen, der går fra en af vennerne? nej. At det var egentlig mere, vi sad og havde sådan en snak i studiet om, jeg tror, den blev lavet i vinters, ikke? Ja. Hvor vi sad og snakkede om det der med, ligesom, altså, at prøve at, altså, hvis du er i et forhold, så ligesom, at når tingene går helt vildt dårligt, så er der ligesom to muligheder, ikke? Der er muligheden at være sådan, ja, okay, vi ses, ha' det rigtig godt, ikke? Det kan jeg slet ikke overskue, det der. Eller at man kan være sådan, okay, det kan godt være, at det er mega, giga, ikke så fedt lige nu, ikke? Altså sådan virkelig presstemning. Men ligesom være sådan, men ved du hvad, jeg har sgu stadig, og det bliver jeg også ved med. Og så kommer vi lige ud på den anden side af det her akt, ikke? Ja. Og det er ligesom ens liv nu, de er lidt ældre end mig, ikke? Så de er måske lidt mere erfaring, men sådan, det valg har man ligesom skulle stå med nogle gange, og tage stilling til at være sådan, okay, har du lyst til at blive stående i det her, eller har du lyst til bare at være sådan, ved du hvad, vi prøvede og gav det en chance, ikke? Ja. Og så handler det ligesom om, hvis du går, handler ligesom om den ene mulighed, hvor du ligesom, du bliver der, ikke? Og så tager du en lang tørn og bliver stående, ikke? Jo. Så det er ligesom sådan en, min udgave af den ultimative kærlighedserklæring, tror jeg. Bare sådan en, prøv at jeg er her stadig, ikke? Ja. Så det er det, den handler om, hvis du går. Du er en travl mand. Ja. Den her podcast her, den tog lidt tid at få sat op. Ja, at få sat op. Vi ender også med at sidde her på en søndag. Ja, det gør vi, men det skal der også være plads til. Ja, der er kaffe på kanden og det hele. Ja. Altså. Men det er jo fordi, du er travlt. Du producerer både album, men du er også ude og spille rigtig mange for vi har sådan forskellige steder. En hel sommerturné nu, ikke? Hvor vi er rundt på de fleste af landets festivaler. Og vi har spillet sådan noget... vi har spillet Spot Festival, og vi har spillet Jelling Festival, og... Heste over Hævum og Nibe og Vilde Vulkaner her. Vilde Vulkaner har vi også, og Langeland her i fredags. Og så mangler vi Borg i næste uge. Ja. Borg Havn Festival og Skanderborg Smukfest. Det er jo, og det må jeg simpelthen sige, der har du ikke, altså er du ikke allerede begyndt nu at skide lidt i bukserne på en eller anden måde? Ja, er du sindssygt. Altså der er faktisk alle festivaler, vi spiller på i år. Det er sådan nogle, man gik sidste år og var sådan helt... altså hvis jeg bare kunne få lov at spille på en af dem, så er jeg bare så lykkelig i 2017, ikke? Ja. Så jeg har bare været ved at skide i bukserne i de sidste halve år, for jeg altid skal spille på en af dem, ikke? Men det er så fedt, og så kulminerer det ligesom her midt i august med Skanderborg Wonder Festival. Ja. Men det er så sejt at få lov til. Altså der har jeg også bare en meget dygtig booker, som ligesom har sat det hele op, ikke? Og så altså det har været så fedt, og det har virkelig været sådan en kæmpe stor oplevelse, fordi man også har kunne mærke, at altså, i og med, da vi startede på Spot Festival, der havde jeg haft en single ude i 2,5 måneder. Ikke? Altså jeg var lige startet. Ja. Så man ligesom kunne mærke derfra så til nu, der kommer sådan hele tiden flere og flere mennesker til vores koncerter. Og det er sådan, på Møllers på Langeland der, det var fuldstændig proppet i fredags, da vi spillede. Ikke? Og det er ikke vildt, det var fuldstændig fra at gå fra Nordkamp, hvor at, der står nogen, der ikke rigtig ved, hvem man egentlig er. 2 mennesker, ikke? Ja. Som bare til at simpelthen stå
Og jeg har selv været på Langelandsfestival en del gange, da jeg var yngre. Før. Det var mega hyggeligt. Ja, du kommer fra Fyn. Jamen, jeg har en eller anden grund aldrig sat ben på Langelandsfestival, men altså, jeg må sige, at det er ikke sidste gang, jeg kommer der. Det var virkelig hyggeligt, og sådan, folk var bare mega søde, og sådan, så det var... Men er det ikke vildt at stå der over for dine fans, kan man godt kalde, og folk, der er interesseret i... Der står sådan, der var sådan nogle en masse pigerækker op foran, som blev ved med at stå sådan og råbe bare sådan, og kaste ting op, og sådan, du ved, at være sådan helt... Altså, de var bare så fede og sang med på de 3 sange, vi havde ude og sådan noget, ikke? Men også hurtigt, hvordan den udvikling er gået, når du udgav dit første nummer i februar måned hjem til en anden. For 5 måneder siden, og så lige pludselig stå er booket til nogle af de, i hvert fald store festivaler i Danmark, og så står der piger og råber og skriger af en og synger med. Syret. Altså, man ved ikke rigtig, hvordan man skal håndtere det, fordi du bare sådan... Man bliver så glad, og det er ligesom bare sådan et moment, altså når du kommer ud på den der Langelands scene, eller alle de andre steder også, ikke? Men er bare sådan, det er sådan et øjeblik, du gerne vil tage og putte i lommen og tage med dig, fordi du bare sådan, du har aldrig lyst til, at det skal slutte, ikke? Fordi man, altså, hvem ved, om det også er sådan næste år? Det er det forhåbentlig, ikke? Men det er bare sådan en, altså man ved slet ikke, hvad man skal stille op, fordi man bobler bare over af lykke, tror jeg. Altså jeg tror, at de sidste par måneder har jeg bare gået rundt i sådan konstant, hvor er det fedt, ros-agtigt. Men er det ikke også rart at komme ud og simpelthen møde ens publikum, og dem, der egentlig lytter til ens musik, og se dem, også se, hvordan de egentlig tager imod dem, fordi du bliver også spillet i radioen, og man kan finde det på Spotify, Tidal, alle de der streamingtjenester der, men der har du ikke rigtig kontakten. Der er det jo faktisk bare dig som afsender, der er afsender til mange. Her er det sådan lidt mere en til en, på en eller anden måde. Og det er virkelig fedt, eller sådan at komme ud og møde, også se nogle af de der sange, vi ikke har ude endnu, og sådan se, hvordan de så går også, ikke? Og sådan, du ved, man lærer i hvert fald sine sange at kende på en helt anden måde, når du lige pludselig står og spiller dem for helt mange mennesker, ikke? Ja. Og det der med at møde folk bagefter, der var en, der kom op til mig og sagde, Marie, som jeg spillede før, som sagde, at hun havde haft en depression. Ja. Og den sang bare havde hjulpet hende sindssygt meget, lige da hun gik igennem den, hvor man var sådan... Det var mega sindssygt at høre, hvor man var sådan... Altså, det er noget, jeg bare seriøst har siddet og pillet mig selv i navnet over, ikke? Og så, at det ligesom havde hjulpet hende, det var bare det var helt vanvittigt at høre, ikke? Så sådan nogle oplevelser, de bare... Altså, det rører en, og man bliver også lidt stolt, at også bare fordi det går så hurtigt, altså det er simpelthen... Ja, man bliver meget, meget, meget glad. Og, altså sådan lidt, også en lille smule sådan, altså det virker sådan lidt som om man bare drømmer-agtigt, ikke? Ja. Når du kommer ud til for eksempel Langeland der, og folk bare er helt på og råber og skriger og klapper-agtigt, ikke? Men er det også den drengedrøm, du har haft, hvis du har stået, da du var mindre, foran spejlet og stået og jammet, og bare som om, okay, nu står jeg med emne på... på nogle af de store scener landet over, og så bare står og giver den gas, og piger skriger af mig. Er det den? Det er jo selvfølgelig. Det er en ultimativ drengedrøm, du har haft, ikke? Ja. Så det er ligesom, at den får man bare lov at udleve lige nu. Og jeg er også bare så heldig, at når vi er færdige med sommerturnéen her i august, så udgiver vi lige album og sådan nogle ting. Og så skal vi faktisk også på turné hele efteråret i hele landet. Så det er bare sådan... Altså, jeg kommer bare... Det bliver bedre og bedre og bedre. Jamen, det er nemlig det. Altså, det her år er bare så fedt, ikke? Og der kommer jeg forhåbentlig også ud og møder en masse, og sådan... Det er også det fede, når du er ude og spille det der med at møde så mange nye mennesker. Altså, du møder også bare nogen, hvor man er sådan, hvor er det fedt, at jeg møder dig, fordi det ville jeg ikke have gjort ellers, ikke? Eller sådan, altså, måske stod jeg ikke lige her, hvis jeg ikke skulle spille her, ikke? Men for eksempel, da du spillede på Langelandsfestival, var det så både... fordi det er vel også svært at kende sine fanskare. Hvem tænker du selv, du primært laver musik til, eller er det alle? Jeg tænker, der er vel sikkert mange unge, der lytter til din musik, men er det ikke også, på Langelandsfestivalen må der vel også være nogle af de lidt ældre, som kommer ind for at høre, der er blevet helt forelsket i de numre. Jeg kan blandt andet sige, at min mor kan virkelig godt lide din hjem til en anden, så jeg kunne sagtens... Sådan, jeg kunne sagtens se hende, stå bagved, eller længst bagved i Møller, lige at lytte og stå og jamme til, fordi nu skulle hun altså lige overhøre det her nummer her, som hun har hørt i radioen, og... Jamen det er også, altså det har faktisk også, det har også været en ret vild oplevelse, at når man ligesom har kigget ud, når vi har spillet, så har der været ret mange forskellige aldersgrupper faktisk. Og sådan det er tit de helt unge, der står sådan op foran og sådan woo-agtigt, ikke? Ja. Og fester igennem, ikke? Og men så lidt længere nede, så kommer der også bare altså mange i forskellige aldre, altså sådan også bare på min egen alder, ikke? Og sådan du ved, så måske 10 år ældre og 20 år ældre og 30 år ældre, hvor man er sådan helt... Altså indtil videre har det spændt virkelig bredt faktisk, og det er også det, man gerne vil jo. Altså det er sådan, du vil jo gerne ramme så bredt som overhovedet muligt. Altså man har ikke lyst til at lave musik til en enkelt aldersgruppe. Altså fordi at, altså det er ligesom, der hvor musik altså rammer flest mennesker, det er hvis man ligesom kan være 60 og være sådan, det der forstår jeg. Men og der man også kan sidde som 20-årig og være sådan, det gør jeg virkelig også. Ikke? Det er der det ligesom bliver
bliver bredt nok til at kunne holde, tror jeg, ikke? Og ligesom at kunne gøre noget for mennesker. Så altså, indtil videre, så har jeg set, at der er virkelig mange forskellige aldersgrupper repræsenteret, og det er bare mega fedt, altså, at det taler til flere forskellige generationer. Ikke? Hvad med den her opmærksomhed fra alle pigerne? Er den ikke også... det må der også... Altså, det må jo også være en drengedrøm. Jo. Jeg ved det selv nogle gange, når jeg har set en eller anden koncert, også der var mindre, så tænker man, hold nu op, mand. Alle de piger, der bare skriger efter ham, og alt det må da være vildt, altså. Også med den opmærksomhed. Det må man have drømt om også. Ja, ikke fordi også opmærksomhed fra drengene, men det giver bare et eller andet med nogle skrigende piger, der... ikke? Jamen, det er sådan helt, hvor man... altså, det er også noget, hvor man sådan slet ikke tør at tro, det er rigtigt. Ikke? Men det er bare mega fedt, og man bliver meget, meget, meget smiret hver eneste gang, ikke? Og meget, meget, meget glad. Altså, så det er fedt. Altså, det er bare sådan noget, hvor man svæver lige på en lyserød sky bagefter, ikke? Ja. men det er mega fedt. Det er fedt, at de er med på den måde, ikke? Ja. Det gør meget. Og det sætter jo virkelig også bare en fest i gang til en koncert, ikke? Når de ligesom er på. Ja. Er der nogle af dine numre, som du tænker, det er de mere opstemte for? Altså, det er noget, de skriger højere på end andre? Jamen, nu har vi jo kun 3 numre ude, ikke? Ja. Så det er jo tit dem, de reagerer rigtig meget på, fordi dem har men det kan godt være, der var et, der var sådan lidt mere, at det var de... jamen lidt, altså den er faktisk lidt, fordi Hjem til en anden, den er jo meget sådan høj-energisk-agtig, ikke? Så der kan man, det der sådan, der ligesom kommer lidt fest over det, ikke? Og sådan en, hvis du går, det er sådan en mere, hvor man står sådan, den er sådan lidt fællessang-agtig, og folk står og vugger sådan lidt, og sådan lidt hygger-agtig, ikke? Og en arm i vejret og sådan noget. Så det er ligesom om, der bliver reageret på forskellige måder på det, men det er ligesom også, det er jo også det, der er sejt, at det ligesom kan få flere følelser frem hos dem, der står og lytter på det, ikke? Så ja, men det er også, det har været fedt at komme ud og prøve albumet af på en eller anden måde. Ja. Og sådan ligesom være sådan, der er også tit, hvor vi kommer tilbage og være sådan, okay, den her sang, den er god, men når vi spiller den live, så fungerer det der overhovedet ikke? Og så bliver man ligesom nødt til at retænke det, fordi at når du sidder i et studie, så kan du kan virkelig, man kan snyde på mange måder, eller hvad man siger, ikke? Altså, du kan få de fleste ting til at lyde godt, men det er ligesom live, at det står sin prøve på en eller anden måde, ikke? Ja. Så det har også været ret fedt at få lov at ligesom spille en masse koncerter, imens vi var ved at lave albumet færdigt. Ja, fordi det giver vel også noget i studiet. Altså, jeg tænker, vi skal måske lave det her sådan, fordi det er også noget, vi kommer til at spille derude, og så skal der... og der fungerer det bare lidt federe, hvis vi gør det på den her måde, ikke? Så der lærer man bare helt vildt meget med sang, når du ligesom er ude, og den skal stå sin rigtige prøve over for nogle folk, der forhåbentlig skal blive stående til nummeret er færdigt, ikke? Så det var fedt. Altså det er virkelig sådan en konstant læringskurve på en eller anden måde, ikke? Og ligesom du ser altså også nogle sange, hvor man er sådan, ej okay, det går at vi skal droppe den, for den reagerer de ikke på, ikke? Og så er der nogle sange, hvor du bare tænker sådan, selv gik og tænker sådan, men altså, jeg ved sgu ikke, det er den fedeste vi har, og så er det den folk reagerer allermest på, du spiller, ikke? Så ja, man lærer virkelig meget om det. Det er ret fedt. Altså. Hvad med det her med at blive spillet i radioen, og hvad med bliver du genkendt på gaden også? Ja, det hjalp mig. Eller det der med, hvis der er nogen, hvis man oftest i et tog, så er det der med, at hvis du sidder og kigger på en eller anden, er det en, man har hørt før ham der, eller er det en kendt, kan jeg kende ham? Har du nogle gange det, at der er nogen, der kigger på dig, så de ikke helt vil... Jamen, altså, er det så et lille vink, eller sådan lige nu? Jamen, jeg tror med, at det er sådan en, hvor man ligesom kan se, at det er sådan, ham ved jeg sgu da, hvem er. Ikke? Ja. Sådan, hvor, altså, der er også nogen, der bare er... Det er virkelig sådan... Især begynder at ske meget de sidste par måneder, faktisk. At folk stopper ind på gaden og er sådan, hey man, vi bare lige, undskyld vi forstyrrer, det er mega fedt, det du laver. Vi hører det virkelig meget. Vi ses med det, ikke? Og hvor man er sådan helt... Wow, jeg kan huske, det mærkeligste, jeg prøvede, det var for lidt tid siden, hvor jeg var i byen med nogle af mine venner, og det var sådan ret sent på natten, og jeg var måske bare ikke sådan helt appelsilfri længere, ikke? Og så står jeg og tisser i et urinal på en eller anden bar, og så kommer der sådan 2 helt vildt velvoksne herrer ud til mig, og jeg er sådan, hey man, vi vil bare lige sige, vi glæder os helt vildt meget til at komme og se din koncert til efteråret, du er mega fed. Og så gik det igen, hvor man står der kl. 4 om natten og tisser, og sådan, tak, fedt, ikke? Så det er virkelig begyndt at ske. Altså selvfølgelig er det ikke sådan fuldstændig sindssygt, men det er i hvert fald bare sådan, det sker flere gange om ugen, i hvert fald lige nu. Så det er ret sejt, og det betyder også ligesom bare, at det kommer der ud af på en eller anden måde, ikke? At det ligesom, der sker noget med det på en eller anden måde, ikke? Og folk er mega søde. Altså, jeg har virkelig kun haft gode oplevelser med det nu. Ja. Og sådan forældre, der kommer og spørger, om de må tage et billede til deres barn, fordi de godt kan lide at høre det, ikke? Og sådan, ja, det er mega fedt. Fordi du har jo også allerede fået en fanskare. Du har jo din Facebook-profil, du har også en Instagram-profil. Yes. Og så da jeg var inde og tjekke din Instagram-profil ud, så var der allerede nogen, der havde lavet en Hjalmar fanside
Ja, jeg tror faktisk, Instagram der er sådan 3-4 allerede. Ja. Er det ikke også rimelig vildt, at der er nogen af... Og det må man jo gå ud fra, at piger, der i hvert fald laver dem. Det er de altid hurtige til at lave dem. Er det ikke også vildt, at de simpelthen begynder at oprette sådan nogle fansider for dig allerede? Det er helt mærkeligt. Altså, det var sådan, da det jeg så det første gang, urealistisk. var jeg sådan helt, what-agtigt. Den havde jeg ikke set komme endnu. Men det er jo mega sejt. Altså, de er virkelig bare sådan nogle... Altså, som virkelig føler den agtigt, ikke? Og det er jo bare altså, så fedt. Altså, at de gider også bruge deres tid på at lave sådan en fanside der, og lægge billeder ud og sådan, du ved. Det er helt sindssygt. Det er virkelig sjovt at følge med i. Man bliver sådan helt, wow, hvordan, altså, hvorfor er det lige præcis, hun kan lide det, agtigt, ikke? Eller sådan, det er sådan helt surrealistisk, altså. Og jeg har også set, du er virkelig, men du er også god til at, i hvert fald inde på din Facebook, at svare tilbage til dine fans. Og det tror jeg også, det tror jeg også giver virkelig meget, at de virkelig føler, at du faktisk bare er, og det kan jeg da også mærke, at jeg sidder med dig, du er jo bare en helt almindelig 21-årig knægt, der elsker at spille musik og har noget på hjerte. Ja, jamen jeg tror også, og tak. Men jeg tror virkelig, at sådan, jeg tror også, det er meget vigtigt for mig at svare tilbage på de der, fordi der er så mange søde kommentarer og sådan nogle ting, ikke? Hvor man er sådan, jeg tror også bare, at fordi man bliver så glad, så vil du også gerne fortælle folk sådan, ej, hvor er det fedt, at du lytter med, ikke? Eller sådan, du ved, det er faktisk, det er blevet helt vildt vigtigt for mig, og sådan ligesom tilkendegive, at hvor jeg er glad for, at du synes det, på en eller anden måde, ikke? Ja. Fordi man bliver jo helt vildt glad, hver gang der kommer en eller anden ny, sød kommentar, ikke? Så det prøver jeg virkelig at være god til. Og så er der nogle perioder, hvor du lige har sindssygt travlt, og du måske ikke lige når det hele, ikke? Men så meget som overhovedet muligt, forsøger jeg ligesom at svare på det hele i hvert fald. Har du som kunstner en stil i form af din påklædning? Du tænker, du går jo ofte enten med kasket eller hue. Ja, men det var faktisk det med huen, det var helt tilfældigt. Det var det allerførste møde, jeg havde med mit pladselskab. Der er simpelthen kommet til at slukke mit ur om morgenen, så jeg havde sovet over mig. Og så kunne jeg ikke nå at vaske hår. Jeg kunne ikke nå at gå i bad. Jeg var sådan, du kan simpelthen ikke møde op med det her hattehår. Og så tog jeg bare den her stribede hue på, og så kom jeg op, og så var der en, der var bare sådan, det holder bare 100. Det ser fedt ud. Og så var jeg sådan, nå, okay, cool. Ikke? Og så ligesom bare stille og roligt blevet min ting. Ikke? Sådan en genkendelsesfaktor. Men altså, det er ikke noget, jeg har tænkt vanvittigt meget over. Nu er det bare blevet sådan en, nu har jeg hue på. Ikke? Og så, men, altså, så når jeg spiller, så kan jeg har sådan nogle, for nogle år siden, så købte jeg nogle uniformsjakker. Nogle lidt altså blå, lidt sømandsagtige nogle, men som ikke er sømandsjakker, men sådan med brede skuldre og ting på, ikke? Jo. Og dem har jeg 2 af, og det er ligesom blevet mine spillejakker, ikke? Fordi det er sådan, de lyser op og ser skarpe ud, uden at det bliver for meget, synes jeg. Så det er blevet sådan i hvert fald lige nu, er det ligesom det jeg spiller i, ikke? Og så en hvid t-shirt og sorte bukser, og så det er ligesom uniformen lige nu i hvert fald. Ja. Og så må vi se, om den ændrer sig nok på et tidspunkt, ikke? Men jeg tror også bare, det er vigtigt det der med sådan, når du er ude offentlige steder, så tror jeg, det er ret fedt det der med at have, altså, ikke fordi du behøver at have det samme på hele tiden, men det er meget fedt, at der er noget genkendelsesfaktor i det på en eller anden måde, ikke? Og være sådan ham der, altså man har også billeder af forskellige andre, hvor de er sådan, de ser sådan der ud, eller de har den der ting på ofte, ikke? John Lennon-brillen der. Præcis. Og så det bliver sådan et image, eller det er, jeg ved, den kunstner ser sådan her ud, men så er det måske også nemmere for dig at, eller det ved jeg ikke, man skal sige, at gemme dig lidt væk ude i offentligheden, hvis du lige pludselig en dag har noget andet på. Ja, fordi så er der ikke den samme genkendelse. Hvis du ikke har huen på. Så ja, men altså det er også, altså det er også lidt et bagslag, fordi der har været nogle dage her i sommer, hvor det ligesom har været alt for varmt til at gå med hue, når du spillede, eller sådan noget. Så der har du blevet nødt til at tage den af? Ja, men det er jo også, altså ellers bliver det også fjollet, ikke? Men det er bare sådan en, altså jeg synes, det er for eksempel John Lennons briller, det er jo bare så ikonisk, som noget bliver, ikke? Og det er jo noget, folk går med og køber. Ja, men som kender på en eller anden måde, ikke? Og sådan, det kan være, at det bliver det nye, at du simpelthen er med til at skabe en trend her hjemme i Danmark med, at alle de begynder at gå med hue og et uniformsjakker. Ja, det kan være. Det vil være altså, det er jo set før, at når der er en kunstner, der begynder, så begynder alle lige pludselig at gå lidt i bedene, ikke? Jamen, det vil være sejt, hvis man kunne være med til sådan noget, altså skabe mode på den måde. Ja. Men det ved jeg tror også bare, det er sådan tøj, jeg har det godt i på en eller anden måde, ikke? Og synes det er fedt at stå og optræde i, og sådan, du ved, man skal også bare være godt tilpas, og synes, at du i hvert fald selv ser okay godt ud, ikke? Så har man det federe med at stå der. Hjalmar, et nyt album er der på vej? Ja. Du skal ud og spille til efteråret? Hele efteråret. Fra hele november, tror jeg det er. Er billetterne sat til salg, hvis man... Ja, det er det. Og man kan finde dem inde på vores Facebook-side. Eller på min Facebook-side. På din Facebook-side. Og man må også meget gerne gå ind og følge på både Facebook og Instagram. Meget gerne, hvis man har lyst. Det vil være fedt. Ja. Men vi kommer i hvert fald rundt i hele landet på spillesteder
til november, Ja. så det glæder jeg mig til. Er der andet nyt, der er på vej, eller noget, du tænker, i 2018, der skal jeg prøve det her? Har du nogensinde tænkt på, at du skal begynde at synge på engelsk, eller holder du på den danske linje? Det ved jeg faktisk ikke. Altså lige nu, altså det er jo et dansk album, der kommer, ikke? Og det bliver det næste meget højst sandsynligt også, ikke? Men lige pludselig, hvis der står nogen, som ligesom er sådan, hey, kunne du tænke dig at lave en engelsk sang med os, så er jeg mega frisk. Du har mod på det at synge på engelsk. Det er ikke sådan, at det er noget, du tænker, jeg vil... Det skal jeg nej, helt sikkert. Der er jo nogle kunstnere, at de vil... Altså dansk, det er... Og det er også det, de... Altså, Nick og Jay, de prøvede jo på engelsk. Det var jo ikke noget, der lige blev så stort. Den der Ocean of You, det er den holder ret i. Den er... det er godt. Men jeg har det sådan, altså lige nu, jeg tror også, det interesserer mig meget at skrive på dansk, for jeg føler ligesom, at der kan man helt vildt meget med sproget, fordi det er et modersmål, ikke? Ja. Men altså, hvis det lige pludselig er en rigtig sang, eller de rigtige mennesker, du har lyst til at lave en engelsk sang med, så er jeg mega frisk på det. Altså, det skal jeg overhovedet ikke gøre det i hvert fald. Ja. Jeg tror bare, lige nu, altså jeg tror bare, jeg ser, hvad der sker med det. Hvis den lige pludselig er sådan det føles rigtigt, så gør jeg det. Altså. Men lige nu, altså det album, der kommer, er på dansk. Ja, okay. Der er ikke en engelsk sang med. Og hvornår kan vi forvente det i løbet af efteråret? Jamen, vi har en dato lige nu, der hedder den 29. september. 29. Som vi ligesom prøver, det er også derfor, der er travl stemning lige nu, ikke? Fordi det nærmer sig stille og roligt. Men det er i hvert fald det, at vi regner med at udgive det. Ja. Og det kommer til at hedde Skabt til at være ung. Skabt til at være ung. Ja, for det er ligesom hele albumet handler om at være 21 på alle måder. Ikke? Ja. Så ja, jeg glæder mig til, at det skal høre det. Og der er de 3 sange med, vi allerede har ude. Ikke? Ja. Og så tror jeg, der kommer til at være 9 eller 10 sange mere på. Hjalmar, tusind tak, fordi du ville snakke med mig. Jamen selvfølgelig, det var mega Og skal vi ikke slutte af? På jeg tænkte faktisk, om man skulle have en lille sneak peek af noget, der ikke er ude, men som kommer på albumet. Altså, hvis du vil give det, så vil vi meget gerne have det. Det er faktisk min egen... en af mine 2 personlige favoritter på albumet. Altså, jeg tror, det er den sang, jeg er mest stolt af at have skrevet til albumet, som hedder Mandag Morgen. Og der er ikke så meget. Den handler om at have tømmermænd og vågne og være lidt sådan søndagsbange, eller hvad man siger, ikke? Ja. Hvor du ligesom har været ude og virkelig give den gas. Måske fra at flygte fra et eller andet i dit liv, altså hvor du bare sådan, alt er lidt noget tids lige nu, men der er fredag og lørdag nu, så jeg tænker først over det på mandag. Ikke? Så det handler om den mandag morgen, hvor du så vågner og bliver nødt til at tage stilling til det, der faktisk sker. Så ja, og det bliver den første sang på albumet, tror jeg. Albumsåbneren. Og så tror jeg ikke, der er så meget med at sige. Men den er i hvert fald ikke ude. Så det vi lytter til den nu, og tusind tak, fordi du ville... Jamen, det var en kæmpe fornøjelse. Altså, jeg er glad for, at jeg måtte være med. Altså. Meget gerne. Altid. Det kan være, det kommer en anden gang, og vi laver en til. Sådan. Vi ses. Hej. Mandag morgen minder mig om stilhed efter storm. De sidste dage har jeg reddet verden helt ud af form. Jeg har løbet gennem gaderne og kravlet på facaderne og snakket mine ører af. Jeg kan huske, at vi væltede ind ad døren et sted, vi ikke havde noget at gøre. Og pludselig var det højlysdag. Nu er der ikke mere tid tilbage. Mandag morgen og rosen klinger af. Sig at du vil være der for mig. Hver en mandag morgen venter jeg på dig. Sig at du vil være der for mig. Hver en mandag morgen venter jeg på dig. Tommelommer, det er som om at tiden den er gået i stå. Og jeg tænker på at leve lige nu, men lige nu er verden temmelig grå. Ja, jeg var ude over stepperne og levede kun i nætterne og brændte alle mine broer. Nu er jeg fanget i min egen flugt, træt og efterhånden brugt, tror jeg har tabt mit spor. Så sig at du vil være der for mig. Hver en mandag morgen venter jeg på dig. Sig at du vil være der for mig. Hver en mandag morgen venter jeg på dig. For nu er der ikke mere
tid tilbage. Mandag morgen og rosen klinger af. Så sig at du vil være der for mig. Hver en mandag morgen venter jeg på dig. Ja, sig at du vil være der for mig. Hver en mandag morgen venter jeg på dig.